Vi er gruppe 7, Silas, og vi har Mia, og vi har Anne-Charlotte. Og vi var så heldige at få vulkanen Krakatau. Ja, det er så også. Krakatau, den ligger mellem Java og Sumatra, nede omkring Indonesien, som vi har lige her. Og Indonesien er en af de lande, som har ufattelig mange vulkaner generelt, omkring 150 vulkaner eller noget af den stil. Og man kan, vi kan se her på det store kort heroppe, at vi har Sumatra her, og vi har Java her, og så lige her imellem, der ligger vores ø, hvor der så er zoomet ind, og det kan vi se, den ligger her. Så det er sådan en lille vulkanø, der ligger midt ude i vandet, ja. Og ja. Ja, og så har vi lidt om pladegrænserne, og Indonesien, hvor vulkanen Krakatau ligger. Ja, der, hvor den befandt sig for ca. 125 år siden, den har en havbundsplade, hvor det er destruktiv. Altså de bevæger sig mod hinanden. Og det man kan se her på billedet. Og de destruktive pladegrænser, de bliver delt op i 3, hvor de 2 af dem, altså A og B, de indeholder havbundsplader. Yes. Og så C'eren, hvor det er 2 kontinentplader. Vi har den, der hedder B, som sagt går mod hinanden, hvor den ene, altså hvor det er 2 havbundsplader, der går mod hinanden, men der er så en kontinentplade involveret. Og vores havbundsplade har en mindre densitet end kontinentpladen, så derfor ryger den ind under og synker ned i litosfæren, hvor den så smelter, og der så bliver dannet en vulkan, der. Yes. Super. Vi har så besluttet os for, at Krakatau er en eksplosionsvulkan. Den starter simpelthen med at være en keglevulkan, også kaldet en stratovulkan. Og det er ikke lava, der kommer ud af sådan en vulkan, en eksplosiv vulkan, det er stykker, eller materiale fra vulkanen selv, fordi den eksploderer, ja. Grunden til, at keglevulkanen bliver til en eksplosiv vulkan, det er fordi, at magmaet, det størkner, hvis tryk ikke er stort nok, og så bliver der dannet et dæklag. Og hvis der kommer nok, altså hvis dæklaget det bliver stort nok, så bliver trykket ned fra magmakammeret stort nok på et tidspunkt, til at der simpelthen ikke kommer noget lava ud, og så siger det bang, og det hele eksploderer. Og så er det, vi ender med ikke at have nogen vulkan mere. Og det var det, der skete med Krakatau tilbage i 1882. Og i stedet for Krakatau ligger der nu det, man kalder en brodervulkan til den, som hedder Anak Krakatau. Så ja. Ja, og så lidt om lavatypen. Forskere har undersøgt asken, der kom fra Krakatau, hvor de blev meget overrasket over, hvilken asketype det var, da det ikke svarede til den aske, vi kender i dag, fra størstedelen af verdens vulkaner. Askepartiklerne var ganske små, og altså, de var en form for glasagtige stykker, og yderligere undersøgelser viste, at det var bitte små syredråber fra svovldioxid. Og disse gasser spillede faktisk også en stor rolle i, som vi skal høre senere, om hvorfor temperaturen ændrede sig en halv grad. Altså den blev en halv grad lavere. Lavaen fra Krakatau havde en meget høj viskositet, hvilket vil sige, at det var meget tykflydende. Den havde en viskositet op omkring 10 pascal per sekund, og lavaen indeholdte rigtig store mængder gas, som gjorde, at at der kom bobler i magmaen, som også var årsagen til, at Krakatau eksploderede, da trykket fra de her gasbobler blev for stort. Lavaen indeholdt også pimpsten, og temperaturen på lavaen var cirka op omkring 800 grader Celsius. Og hvis vi sådan kigger på det skema, vi har heroppe, så kan man se, at temperaturen, hvis man kigger på ryolit, som jeg tror det skal udtales, har en temperatur op omkring 7
til 850 grader Celsius, og gasindholdet er meget højt, hvilket den også er i lavaen fra Krakatau, og så har den en høj viskositet på 10 til 10/12, hvilket passer super godt til vores årsager. Så derfor så nåede vores konklusioner frem til, at det må være rygeligt. Krakataus udbrudshistorie. Krakatau den er meget kendt for sit kæmpe udbrud, der skete i 1883, den 26. august. Og det var et meget voldsomt udbrud, så det strækkede sig til dagen efter os. Før det her, der havde vulkanen været inaktiv i omkring 200 år. Efter det, der blev store dele af øen sprængt væk, og det er det, man kan se heroppe på billedet, at det her skraverede område, det var øen før, og så efter Krakatau eksploderede, så forsvandt alt det her område af øen. Så nu ser den kun sådan der ud. Efter det kom der også en 30-40 meter høj tsunami, der skyllede ind over øerne omkring, som er det, man også kan se heroppe på billedet. 165 landsbyer og byer nær Krakatau blev ødelagt, og 132 blev alvorligt beskadiget. Der var mere end 36.000 mennesker, der blev skadet og eller omkom, og flere tusind blev også såret, og men det var hovedsageligt fra tsunamierne, der kom efter vulkanudbruddet. Udbruddet ødelagde altså en stor del af øen Krakatau, og masser af naboerne forsvandt simpelthen. Eksplosionen den var så voldsom, at 4 timer efter kunne høres næsten op til 5.000 km væk. I alt kunne eksplosionen høres med menneskelig hørelse på mere end en 13. del af jordens overflade. Og man mener, at hvis man havde været inden for 16 km radius af Krakatau, så ville man være blevet døv af det. Og ja, nu har jeg været lidt inde på det, men nogle af konsekvenserne heraf, det var, at der blev slynget så meget aske op det blev slynget op i 80 km højde, at det blev slynget i atmosfæren og formørkede hele området i 3 dage. Det fineste materiale af det blev spredt ud over hele kloden, og det bevirkede, at hele den globale temperatur faldt med cirka 0,5 grad. Askeskyen ødelagde ud over det, så ødelagde den også marker og landbrug, afgrøderne rundt omkring, og det betød, at Indonesiens befolkning, deres produktion og sådan, det faldt rigtig meget, specielt lige årene efter, men også sådan lidt generelt. Trykbølgen fra udbruddet, de kunne måles på barometer over hele verden, og bølgen nåede jorden rundt 7 gange inden den stoppede, og det blev for eksempel målt 3 gange i Berlin. Krakatau var dermed en af de mest alvorlige vulkanudbrud i vores tidsregning.